Den der. Kom nu. Altså, er det ikke lige mig med den Optræder tør? du nu? Optræder du, far? Jeg optager. Skriver du ned nu så? 1, 2, 3, 4, 5. Det er lidt hast. Sidder stadigvæk fast. Så må jeg overhente nogle snor. Ej, hun er tang. En knivtang. Nej, du vil ikke have, at jeg skal rykke nu med en knivtang, ved du det? Jo, du Tang! Vent, Karin, vent lige. Jeg finder mig lige alle dem her, der kigger. Ser det ikke vildt ud, Augusta? Jo. Ja, vi står sådan her. Nej, du er en rundt nu også. 1, 2, 3, haps! Au. Skal vi se, hvem der får først at tage noget? Jeg har en, der er løs herinde. Au. Skal du have den op og ligge på YouTube, den der, eller hvad? YouTube. YouTube? YouTube. Kærke. Jeg kan ikke få den ud. Pas på ikke med fingeren ind på... Masser af blod på. Nej, jeg heller ikke. Kom så. Det ser ikke rundt løs endnu. Jeg giver min spark bag, så kommer Jeg vil lige filme og se, hvordan det hedder inde. Stå stille, stå stille. så kommer alle operations. Altså. Hey! Juhu! Vi kalder ham den lille tandlæge. Vil han have vand? Jeg trækker noget vand. Tag noget Yes, whisky. yes. Jeg kender en dreng, der er så sej, han røver sin egen Prøv at smile, kælder ud. prøv at smile. Hvem er det? Ej, hvor flot. Det var ikke